Hej med jer. Nu er jeg simpelthen kommet ud til os for at se Solo Jolly Race. Og det er jeg simpelthen fordi, at Solo Jolly Race har alt det, som jeg skal bruge. De har damer, de har benzin og de har biler. Nu er der simpelthen race på, på Jolly Race på Solo. Og der er jo... Sådan. Nu skal Bubber i badekarret. Han skal simpelthen køre nu. Og badekarret, det er lige dernede. Så god tur, siger jeg bare. Nu er TV Grand jo ikke kun taget ud for at se på noget Solo Jolly Race. Godt nok har de kvinder, og godt nok har de biler. Men jeg skal saftsus med at have fat i en bil. Jeg skal ud og køre. Det er nu! Vi skal køre nu? Jamen, så skal du virkelig skønne dig, hvad jeg tror, vi skal køre nu. Jamen, jeg kommer tilbage. Bare rulle lige. Hold 30 sekunder. Jamen, for helvede, de vinker. Vi skal... Amir, kan du ikke overtage at køre? Jo. Jo, fordi så tager du Sørens plads, så sætter jeg mig ind i bilen, fordi det falder han ikke. Han er smuttet. Vi skal køre nu. Vi skal Vi skal køre nu. Hey, hvad fanden? Hvad er det? Hvad? Spasserøv, mand. Hvad sker der? Du skal da min bil, det der. Hvad? Du skal være sød, han jo ikke. Jamen, der, han kan sgu da ikke gætte dig. Total handicapløb, det der. Gider ikke det der. Ud af min bil. Ud. Ud, sagde jeg. Ud. Hvad? Nej, jeg er helt rolig. Fuldstændig rolig. Fis af med dig. Giv ikke det der pis. Har du penge, så kan du få. Hæ? Har du penge? Nej. Nå. Ja, fuck dig. Okay. Sådan der. Så er du tårlig. Yes. Så tager jeg lige plads her. Ja. Så er det her, vi sidder og speaker. Okay. Nu skal jeg bare tænde. Ja, det går nok. Og se billedet der. Ja. Som vi ser ud på, ja, på skærmen. Ja. Og der, så det er mig til højre og Torgen til venstre. Ja. Det er til dig. Ja. Det er altid noget, jeg har den anden skærm derovre, jo, fordi det er jo ikke altid, man lige kan se sådan ud af... Nej, nej. Vi har lidt hjælp der. Vi kan ikke se starten for eksempel. Når vi starter, så har vi lige starten op på skærmen der. Og ellers så har vi jo god udsyn, når de kommer rundt der og dernede, hvor det er. Hvor er det nu, den dødsdømte sving der? Det første der, det går altid galt. Ja. Fordi der kommer fem biler sammen. Og når de kommer der med campingvogn, det er der bare ikke plads til. Nej. Så hvis ikke der er nogen, der trækker sig, eller... ikke starter eller sådan noget. Hvis de kommer op fem sammen der, så går det galt. Så er der svinget deroppe. Det er sådan lidt mere tricky sving, fordi det går meget skarpt til venstre. Ja. Og det er lidt løst sandet deroppe. Så det går skarpt til venstre og så til højre. Og så kommer de ud på banen her, og der er det sådan lidt specielt over ved de to halmballer, du kan se derovre. Fordi der går de fra at køre på grus ud på asfalt. Så de kommer sådan, når du lige rammer asfalten, så giver det sådan en helt anden fornemmelse i bilen. Så der kan den godt lige svinge lidt ud. Og så kører de rundt i asfaltsvingen, og så hen forbi mål her, og så skarpt rundt her. Det her hernede handler det meget om at ramme svinget rigtigt. Nu har de prøvet at træne lidt. Du kan se nogen, der jo flere omgange de får kørt, kommer rigtig stærkt igennem her. Det er det, der er det fede ved at være med her i dag, synes jeg. Det er, man ser i virkeligheden ikke alt det, der sker bagved. Der er sikkert mange af jeres seere, som gerne vil se, hvordan det foregår bag kulissen også. Ja. Når de sidder og ser programmet, så sker der mange ting bagved. Ja, de folk, vi snakker med og sådan noget. Ej, jeg synes, det er fedt, I er. Du har jo været med et stykke tid i år, ikke? Jo.
Hvordan synes du, at udviklingen ligesom har været med alt det her? Der er ingen udvikling. De kører stadig lige så dårligt. De kører stadig lige så dårligt. Prøv at høre her, fordi du er så dejlig, sødt menneske, hvilket jeg også er. Så har løbslederen, som står lige hernede, ham den lidt halvsyge mand med kasketten på, han har faktisk givet lov til at få lov at køre en tur. Ej, hvor vildt! Sammen med mig. Ej, hvor vildt! Har du lyst til det? Ja. Ej, så ser jeg fordi det er sammen med mig. Sådan der. Det er vildt. Ja, der kommer en fætter og strammer din sæle nu, og det bliver strammet så hårdt, du tror det er løgn. Men sådan er det. For hvis der skulle ske et eller andet. Bliver den også strammet om... Om dealermanden? Ja. Ja, den bliver strammet hårdest. Jeg har ikke fået nogen familie nu, så... Nej. Jeg tror, det lyder lige, vi skal vente lidt med. Skal vi bliver strammet i tårer? Er du klar? Så klar, som jeg nu kan være. Det er simpelthen den vildeste oplevelse, jeg nogensinde i hele mit liv har haft. Og Søren Manning, han er den første racerkører, jeg har været ude at køre med. Godt nok er du skuespiller, men du er ude med min sejrrejse. Jeg vil sige, det er også min første tur med en spasser. Så tak for spasserturen. Jamen lige måde. Tak for det, Søren. Jeg har simpelthen oplevet så meget. Nu er dagen ved at være slut. De har vundet. Der er pointtagning lige nu. Men vi bliver simpelthen nødt til at køre hjem til København. Så vi ses derhjemme. Hej!